8 timer om ugen, tror jeg. Så du får ikke løn for de 5-8 timer? Jamen, det er selvvalgt, fordi jeg kan godt lide at møde en time før, gerne blandt før. Hvis jeg virkelig er travlt, så møder jeg altid ind før. Så kan jeg sætte køkken op, jeg kan sætte kaffe over, og sætte varer på plads, så når alle de andre de møder ind, så kan vi altid bare i gang med at arbejde. Staring at the sea, across the tilberedning og varekendskabet, lærer meget om sæsonerne og bruge det ude i forretning. Det er basalt. Jeg har faktisk troet, det var lidt hårdere. Jamen, det er man har været vant til at se alle de der frækkede shows på telefonen på tv. Det er overhovedet ikke sådan Grundforløbet også der er det meget anderledes. Altså, jeg føler ikke, at jeg lærer særlig meget på grundforløbet. Jeg kender branchen. Men altså, jeg lærte mere det første år, som jeg stod her. Men på første hovedforløb, der lærte man mange basale ting, som man faktisk bare noget, jeg tænker på. Ja, nu jeg gør det her, nu man gør det her. Og så når man kommer på første, eventuelt også andet hovedforløb, så tænker man, okay, fint nok, det er det rigtige.